Vi har lavet en opdatering til vores gæsteportal, der gør det endnu mere interessant at være bruger af gæsteportalen. Alle, der nu har gæsteportalen tilknyttet, har nemlig mulighed for, hvis de benytter Nextday intelligent strømstyring, at koble styringen direkte ind over gæsteportalen. Og det betyder i praksis, at jeres gæster nu har mulighed for at se deres målerstand, samt at tænde og slukke for deres udtag direkte via gæsteportalen. Og jeg vil nu prøve at vise jer, hvordan det foregår. Jeg har lavet en booking til mig selv, og hvis vi går ned, og det er selvfølgelig vores demo gæsteportal, og jeg prøver at gå ned og kigge her under bookinginformation, og så vil jeg kunne se her, at jeg har bestilt plads 1, og man kan også se herinde på regningsdelen, at målerstanden står på 66. Hvis jeg nu går ind under punktet elstyring, så vil man kunne se det samme, at måleren står på 66 kW, og jeg har nu mulighed for henholdsvis at tænde og slukke for udtaget. Og måden det foregår på er ganske simpelt, at man klikker på knappen, og som man ser i bunden hernede, så er udtaget nu tændt ude på pladsen. Og ønsker gæsten enten efter endt ophold selvfølgelig selv at slukke, eller at det kunne være en fastlægger, der ønsker at køre hjem i weekenden og vil være sikker på, at der ikke bliver brugt strøm i vognen, mens vedkommende er væk, jamen så kan man også gå ind i gæsteportalen og gå ind på elstyring og gå ind og vælge at sige, at jeg ønsker at slukke mit udtag. Og det betyder så nu, jamen nu er strømmen slukket nede på campingpladsen.